Hej og velkommen til Taylor Guitars. Taylor Guitars blev grundlagt tilbage i 1974 af Bob Taylor og Kurt Listerød, og vi er sidenhen vokset til en af de førende globale producenter af højkvalitets akustiske guitarer. I øjeblikket har vi omkring 900 ansatte og producerer hundredvis af guitarer om dagen. Vi har 2 produktionsafdelinger både i USA og Mexico. Taylor Guitars sælger gennem hundredvis af detailsteder i Nordamerika med international distribution til mere end 60 lande. Herunder er en afdeling i Holland, som står for service. Taylor Guitars er kendt for at blande moderne og innovative produktionsteknikker med særligt øje for detaljen. Vi vægter bæredygtighed højt angående vores træsourcing, så vi kan benytte vores råvarer bedst muligt og samtidig passe på naturen. Kvalitet af vores produkter har afgørende betydning for vores fortsatte økonomiske bæredygtighed og drift. Vores kunder efterspørger guitarer af højeste kvalitet, og vi stræber derfor efter at være førende på markedet, så de for fremtiden foretrækker os. Som en af de førende guitarproducenter i verden, anerkender vi, at vi skal tage hensyn til miljøet og de naturlige ressourcer. Vi må være ansvarlige over for miljøet, således at vores kunder kan være sikre på, når de køber et af vores produkter, så støtter de samtidig en virksomhed, der er bevidst om etikken omkring at drive en virksomhed, der er afhængig af et af verdens vigtigste råstoffer. For at følge med udviklingen på markedet og sørge for, at vi ikke bliver overhalet af vores konkurrenter, er innovation en vigtig del af vores virksomhed. Vi arbejder konstant på at effektivisere vores drift og produktion. En af de innovationer, vi har implementeret i vores produktion, er i samledet mellem halsen og kroppen på guitaren. Her er vi kommet op med en unik løsning, hvor vi udskifter lim med skruer, og dermed gør det lettere at foretage reparationer på guitaren. Vores kritiske succesfaktorer er altså kvalitet for produkt, CSR-hensyn til omverdenen og innovation i vores produktion.